har en igennem på telefonen. Ja, det er Mingo fra Ishøj her, jeg lige vil sige. Velkommen. Jeg er fra betjentstuen. Jeg kører mad ud hver dag de sidste 8 år, så jeg ved jo, hvad jeg snakker om med hensyn til at køre mad ud til pensionister. Det er virkelig et godt system. Fordi vi har jo også lidt socialt kontakt med dem ved, at vi er der hver dag. Vi kan mærke, hvis de bliver forandret. Så ringer vi jo til hjemmeplejen med det samme. Du er ikke i tvivl om, at de ældre er glade for det her? Det er helt sikkert. Det lyder så meget godt. Det kan jeg næsten få på skrift. Jeg hedder Flemming Sode og blev kaldt Mingo, og det kommer vel af navnet Flemingo, at man blev kaldt en gang, ikke? Jeg kører mad fra Kærbo hver dag. Det har jeg gjort de sidste 7-8 år. Maden bliver jo lavet på Kærbo hver dag, hele året rundt. Vi kører jo efter en liste, der står jo, hvad de skal have. For eksempel minus sukker. Der er mange, der ikke er så glade for fisk. Men der kan man altså vælge minus fisk, så får de et eller andet, hvad de har i køkkenet den dag. Den ene madtur, det svinger jo fra den ene dag til den anden, men der kan være en 38-43, og så er der en 2-23 på den anden tur. Og den ene kører jo ned på stranden og i centrum og Vildbanegård og Vejlbrovej, og den anden kører op i Ishøj og over Ishøjplanen og Vejlåparken og Højhuset derovre ved centret. Så, og vi starter omkring med 10:45 med at køre, så vi er omkring 5-10 minutter i 11 det første sted. Og normalt er vi færdige 12:30. Hvis det ikke har drille. Køkkenet kan jo også være forsinket, vi kan være forsinket. Men normalt er vi færdige kl. 1 senest. Det er jo så den tid her omkring lidt over 10:30, vi kører hver dag mad til pensionister. Det er jo en god ordning det der, der er også lidt kontrol med dem så. Så, og det er jo god mad for Kærebo. Selvfølgelig er det ikke ens livret, man får hver dag, sådan vil det jo altid være. Afsted. Det er jo en sukker, det skal man jo huske, så så har jeg noget mad til dig. Jo, kan du have det godt? Hej, hej. Jo, men det er meget godt at køre mad ud, ikke? Det kan da godt være lidt trist, man skal køre ud i weekend, når man sidder derhjemme og skal afsted. Ah, jeg skal ud og køre mad i dag.
Men når man så først er kommet i gang, så er det faktisk ikke noget. Så er man jo meget glad for det. Og det er da klart, man har jo ikke lang tid været i lejlighed, men man snakker da lige et par minutter. Man kommer ikke og går og skifter en pære, hvis det er nødvendigt. Ikke? Vi laver nogle små ting. Klart, vi begynder ikke at male og tapsere, jo, så kunne vi få nok at lave. Men vi går og laver sådan stille og roligt små ting, hvis der er noget akut der. Så. Man får da snakke med nogle mennesker hver dag. Man lærer dem at kende. Så hvis der er nogen, der mangler væske, det mærker vi med det samme. De taler fuldstændig anderledes, end de plejer. Så bliver der ringet til hjemmeplejen med det samme, eller en sygeplejerske i weekenden. Så kommer de ud med det samme. Så der er 100% kontrol med dem. På den måde også. Kigger man heller ikke på navnet, man kan huske, det er den nederste. Ja. Ja, så har jeg noget mad til dig. Tak. Ja. De fleste steder, der går vi jo ind og sætter maden, enten i køkkenet, eller i stuen, eller på spisebordet, hvor de nu vil have det. Men der er selvfølgelig få steder, de ikke vil have, man kommer ind. Jamen, så står de bare og tager imod det i døren, selvom det godt kan være lidt varmt at holde på. Ja, Åke. Hvordan går det så? Jo. Hej, hej. Sådan. Ja, ja. Det kunne da være smart at vise en dag. Det de lokale gårdmænd. Ja. Hej, hej. Så. Til dig. Så mange af dem får mad, fordi de bor alene, og nogle er lidt syge, så de kan ikke tage sig sammen til, og kan ikke huske, de skal have mad. Så der er mange grunde til, at de skal have mad. Det er jo invalide pensionister, eller bare pensionister, der får mad. Så der er mange grunde til det. Men det koster jo... Ja, 32 kroner for en portion mad, og biretten koster 9 kroner, så det er 40 kroner om dagen. Det er jo mange penge, hvis man får hver dag. Derfor er der mange, der vælger at få hver anden dag. Så har de til 2 dage jo. Så. Der er jo mange ældre efterhånden, og vi bliver jo flere og flere af os jo, der bliver ældre der. Der er det jo smart, at man kan få hjemmehjælp og så varme mad udefra. Det er jo en god ordning. Og det er jo tilberedt ordentligt, og næring er i orden og alt det der. Så det er der styr på. Køben er i Åbakken, det nye der. Der er også flere ældre, der bor der. Og indtil nu har vi kun 2 hernede, men der kommer jo nok flere på et tidspunkt. Det er jo noget nemmere. Goddag her. Goddag. Kom indenfor.
Goddag. Goddag og velkommen. Og så skal du have lidt god mad i dag. Det var godt. Det er jo kalvelever i dag, ikke? Det er jo noget med, at det er bedre svinelever, ikke? Jo. Og så er der jo masser af dejlige bløde løg til. Det ser jo godt ud, jo. Ej, det er lige før, jeg lyst til det, jo. Det er fint, det har. Det er jo en pæn lejlighed, du fik lavet ud af det her, jo, ikke? Ja, for søren, det er sådan da. Man kan bare ikke forstå, at de ikke fjerner de træer derude, fordi de tager det udsigten, når bladene kommer på. Det gør der ikke noget. Jeg sidder og venter på, at de skal få blade. Jamen, så kan man se derude fra, jo. Det er rangen lige glad med. Jeg vil godt have noget grønt. Vi kan da godt lige kigge op til dig, når jeg går med hund. Nå ja. Nej. Jo. Men når I kan se dig på træerne. Der er nogen anden, der har bladet på. Ja. Der står tre der, jeg tror aldrig, de kommer. Nej, de ser ikke sådan noget. Nej, vel? Nej. Det ligner faktisk lavsvis. Ja. Det er også snart, jo. Ja. Ja, der er der ikke mere end 9 måneder til. Er der ikke? Nej. Nå, der er vi noget at få. Ja. Kan du have det godt? Ja, i lige måde, og vi tak ses. For det. Jeg ved ikke om det. Vi ses lige på tirsdag. Ja, der er det jo, der er kommunen lukket, men jeg ved ikke, om det er mig, der skal køre der. Det må vi lige finde ud af. Men jeg skal nok sørge for, at du får mad i hvert fald. Ikke? Jo. Kan du have det godt? Jeg har lige skrevet, at rødhuset er lukket der, tror jeg. Ja. Det er det fleste. Og fredag, der er jo så. Ja, det er rigtig meget. En, to, fredag. Det er jo ikke lukket. Nej. De må jo ikke holde fri. Nej, tværtimod, de får travlt. Lige mod, og tak for det. Jo, hej hej. Hej hej. Nå, det var det. Altså den sidste portion mad, vi afleverer, det er sådan omkring lidt over halv lidt, som det kører i øjeblikket. Det går jo også i bakke af dal, hvor mange der er på over en periode. Ja, det er jeg ikke. Nej, ja, så har jeg det god mad til dig. Jamen, det lyder dejligt. Sådan der. Det er jo trist, det begyndte at regne. Jeg troede, jeg skulle køre solskin. Ja, det er jeg da også over. Så regner det i stedet for. Ja, sådan er det. Så. Og det er jo kalvelever i dag. Det er jo dejligt. Ja, det er dejligt. Ja, kan du have det godt? Ja, i måde, men. Og vinde. Tak for det. Jo.